Hej, velkommen til en ny vlog. Det er spændende, jeg står på en ny location sammen med Atan og Morten. Og hvad har vi lige lavet, drenge? Vi har sovet på hotel. Bollede. Vi har sovet på hotel i dag. Hvorfor er det, vi har sovet på hotel? Fordi vi skal på Roskilde i dag. Vi skal på Roskilde Festival. Jeg skal ikke. Morten skal ikke, han skal til noget splay day. Med masser af grej, du. Ja, men vi skal gå nu. Ja, vi skal gå nu. Morten, han er klar. Jeg er klar. Hvad skal du egentlig lave nu, Morten? Jeg ved faktisk ikke, hvad jeg skal lave lige nu. Morten skal bare gå og døbe rundt. Rasmus Brohjør, han skal også filme på Roskilde i dag, så det kan være, vi lige mødes med ham. Ja. Yeah. Og Anton, han har bare skrevet. Så vi pakker Islam. Vi tager bare sådan op på, at der køres to fra Nørreport til Roskilde. Okay, det vi skal lige nu, det er, at vi skal ud, og så skal vi have et tog til Roskilde. Yeah. Og så skal vi på Roskilde Festival. Og det bliver grineren. Og så skal vi være hammerfulde hver dag. Ikke for fulde. Børnevældig fulde. Det er fandme hårdt at vlogge, mens man skal gå med alle udstyret. Men det bliver lækkert, når vi endelig kommer derhen, ikke? Ja. Nu laver vi rigtig Roskilde mad. Det er tun, majs og mayonnaise. Det er overlevelse på høj plan, og det er så grineren. Vi glæder os til Roskilde. Og vi glæder os. Vi håber, vi møder nogle af jer på Roskilde, ikke Anton? Jo, oh, mand. Det kunne være nice. Søde piger. Søde piger. Rigtig søde piger. Vi sidder i Krogbus, og vi er på Rangslag på. Yes. Vi glæder os. Det regner lidt uden faktisk lidt, men yes. Vi står i kø, og det kan være, at jeg måske ikke kan komme ind alligevel. Det kan du godt. Men der er i hvert fald god kø og god stemning. Ja, er vi der? Hej. Vi er også her. Hej. Mille er kommet. Hej. Og Mille og jeg, vi har gået i klasse, og Anton. Ja. Mille, vi har faktisk gået i klasse i 11 år. Ja. Og lidt i gymnasietiden. Ja, også det. Det er Mille gået. Kom her, Mille. Ja. Yeah. Roskilde. Og det er Nicoline. Ja. Majti, vi har fundet de andre drenge, de er herinde i det kæmpe telt. Så er det herinde, hva'? Ja. Hvem er du? Det er Anton. Det er Anton og Anton. Jeg ser vores ting lige, det er vores højtaler, der står der. Det er vores fucking store højtaler, ja, den her. Der er bygget den. Det er dig, der bygget den, Anton. Ja. High five, man. Så kæft for den store, altså. Det er bare så meget. Så er fyren her. Jeg har været i lang tid. Er vi klar til Roskilde? Har I bare ligget og campet? Ja, hvor lang tid ligger og campet? Ja, det starter 24 timer, jeg har været her. 24 timer? Nogle af drengene har været her siden i torsdag. Wow, vi klipper hele fucking eltårnet derovre, mand. Der er camp kernen lige ved eltårnet. Vi kommer i god tid, vi har en kæmpe plads, der er fedt der. Fucking dag, mand. Skal der komme piger, eller hvad? Bro, der er altid damer, hvor jeg er, lad mig sige det så. Altid damer, hvor han er. Så fik vi lige at vide, hvad kernen var der, hva'? Jeg spørger om, laver du en blok fra hele Roskilde, eller laver du en dag? Eller to. Jones er også, han har fået tatovering. Hvad står der til, drenge? Nu er vi klar til Roskilde, og lige nu der står her, så man kan se hele pladsen. Folk er der. Folk er ready. Vi er klar. Er vi der, drenge? Og det sker. Det er nu, det sker. Det er nu, der er gang ind. Ja. Der står I sgu, der kan ikke. Så er Ralle kommet til Roskilde. Det er sådan noget. Så er Ralle kommet til Roskilde. Han skal fylde lidt reklame. Og jeg skal ikke bo her. Det har jeg ikke lyst til. Du skal væk igen. Ja. Men hvad vil du sige til dem derude? Jeg vil sige, at I skal passe på jer selv. Og I skal ikke tage stoffer. I skal ikke drikke alt for meget alkohol. Præcis. Godt lidt, men ikke alt for meget. Jeg drikker også lidt, Ralle. Ja, ja. Det må man godt. Man skal være ordentligt. Og det er kameramand John her. Eller hvad hedder det? Det er Troels. Så er der dobbeltkamera, du. Det kan jeg snart se på Rettes kanal, kan I? Det kan I. Jo, selvfølgelig. Åh, jeg laver lige en snap. Jon, det var sgu hyggeligt lige at høre møde Rallemus. Han var inde og filme en video til. Noget fræk, noget lækkert. Roskilde starter først om 3 timer. Ja, og så kan vi komme ind til pladsen. Vi lige går vildt. Vi lige går lidt væk fra pladsen, fordi vi skal op på... Burger King. Burger King. Og det her, det er Isabelle, og hun er simpelthen en af mine gode veninder. Yes. Og hun er... Hvad er jeg? Hvad er du? Det ved jeg da ikke. Hun er solbrille... solbrille... dronning. Er det ikke rigtigt? Jo. Jo. Hanna er kommet. Og Hanna har jeg simpelthen også gået i klasse med i 11 år. Yes. Hanna er the one and only. Det skal bare lade sig mindre. Hvad så, drenge? Hey! I kender mig? Ja. Ved I overhovedet, hvad jeg hedder?
Jeg har set nogle af dine videoer. Hvad hedder jeg? Alfa. Ja. Er vi klar til Roskilde, eller hvad? Er der god stemning her? Nej, og I skal komme frem. Vi ses. Vi står og venter nu, og nu skal vi til at lyve. Jeg hedder Morpheus. Det er Morpheus. Og det bliver hårdt at lyve, ikke? Så skal man ind og finde en teltplads eller et eller andet, og så skal man bare slå teltet op. Byrne er hoppet i kor og fedtet. Ja, det er sgu. Nej, der er byrne. Det er lidt for frækt, men vi skal løbe om lidt. Det tager lidt længere tid, end vi troede, men altså, nu sidder vi og venter. Når vi kommer ind, Albert, skal vi løbe så hurtigt som muligt. Hvorfor? Ellers bliver du smadret. Fuck. Altså, det er jeg lidt nervøse. Hold da kæft, mand. Jeg ved ikke, hvor de andre drenge er henne. Vi er bare løbet. Drenge! For helvede, mand. Hvor blev jeg af? Skal vi sove der? Der er sgu spurtis. Du havde ret, Robert. Der er sgu spurtis. Ja, ikke også? Jeg løb for hurtigt, så jeg var væk fra jer. Men nu har jeg fundet jer, mand. Du er ved at se, hvor lækker en plads der. Det er lækkert, ja, det er lækkert. Vi har fået nogle søde naboer. Hej. De er så grineren. Eller, ja, I det, drenge? Det er vi da. Ja. Fucking grineren. Hvad er de hedder? Jonathan. Jonathan. Thomas. Thomas. Mikkel. Yes. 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 Så er vores store anlæg kommet! Er vi klar, øl eller hvad? Benno! Hvad så, mand? Så har du lige taget det store anlæg med? Der bliver fandme spillet det store anlæg. 20.000. Skal jeg betale 20.000? Ja, ellers har du ikke med. Vores konkurrenter, ikke? Anlægget. Vi ligger. Så må jeg selv køre musik, ja. Jeg skal have drenge. Kan vi lige det? Snakker vi om senere, Benno. Det snakker lige om det. Ja, okay. Ja, det er med på det. Så goodies. Er vi der? Jeg venter på. Drengene kigger på piger. Ja, alle damer der er, så jeg siger, der står lige der, har vi nogle seriøse røver. Wow. Afslappet weekend. Så er det tæt, at jeg skal lige give en lille rundtur her. Så herover har vi Alberts mad. En masse lækker mad, noget vodka, noget rosévin. Det er lækkert. Det er grineren. Skål, Anton! Vi har været godt gang her på pladsen, og Benno er her. Og Benno, hvad er det, du har der? Han har graffiti. Vi skal til at spraymale min t-shirt. Det er YouTube-trøjen. Det er fandme glad for. Daddy Dyrlund! Det bliver Roskilde Trøjen. Tak for det, Benno. Krals, kom om! Så er Albert. Krals! Er du klar, Albert? Jeg er klar. Nu vil jeg lave min berømte dans med min YouTube-trøje. Har du en meddelelse til alle dem, der ser med? Det regner mega meget igen. Du skal da være med at ryge smøger. Roskilde, altså. Hvad er det? Ja, damen er. Ja, damen er. Damen er. Damen er. Ja, damen er. Bare kom, vi fyrer den. Ja, damen er. Damen er. Damen er. Nu har vi været på Roskildepladsen i meget lang tid, og klokken den er faktisk ved at være 8. Hvorfor så skal de tisse? Pikachu, eller? Må vi ikke få en selfie med Pikachu? Så er Pikachu der! Ja. Er I fra, hvor er I fra? Korsør? Bagsvær. Byen laver damer! Sæt dig lige ned til Insta, piger! Jeg skal også lige med. Swag Insta! Mig og Robert, vi har fundet to drenge, der står helt alene og keder sig. Nu vil vi gå over og muntre dem lidt op. Keder I jer? Ikke glade. Keder I jer? No way. Oh, jeg prøvede at dufte næste gang. Det var nordmænd, og de var rigtig søde, var Robert? Jeg forstår ikke norsk, eller svensk, eller finsk, eller islandsk, eller... Vi skal lige se vores banner. Vi ses, piger. Plego og Ødlås. Hvem er det, I siger, jeg er? Anton. Albert! Albert! Jeg hader, når folk ikke kan kende forskel på mig, Anton. Vel, Robert? Albert, fuck! Og piger, nu er det lige også, ikke? Nu er det lige, ikke, Robert? Må man prøve at glide? Fra 1 til 10, hvor god var han til at glide?
gå til glæde i hvert fald. Hvad? Anton, kom nu. Nej, Albert. Skal jeg vel lave? Pia, giv lige Robert et kram. Giv lige Robert et kram. Kom. Du hedder? Jeg hedder Vibe. Og min mor, hun hedder også Vibe. Hvem ved, måske er din mor. Andreas, og ham var vi i Bongbongland med, men han gav os andebådene. I kan se klippet lige her. Vi holder bare en rød båd. Tak, Andreas. Oi. Vi kunne se på navneskiltet, du hedder Andreas. Hov, hov, fuck. Det er Andreas. Jeg går ud til pappa. IQ. Hi, YouTube. Robert og jeg, vi har fået mødt nogle grinerne mennesker, og vi har haft det så dejligt. Også, vi har bare haft en god første dag på Roskilde. Var Robert? Så god! Vi tror, at vi slutter vloggen herfra, for ja, og vi, det begynder at regne, nu kan vi mærke. Ja, vi skal være stive, ikke? Ja, vi skal ikke være stive, Robert. Hvad snakker du? Når man er på Roskilde, og man er over 18, må man godt være stiv. Jamen, jeg er 17, Robert. Så det må jeg ikke... Jeg skal være stiv, vi ses! Men I skal huske, I kan følge mig på Instagram, Albert Dyrlund, og Snapchat, Albert Dyr, og så abonner og like for flere vlogs. Vi ses, mand! Der kommer ind til Roskilde Vlog. Vi ses. Hej!